better than a Drake punchline. Girl say she like when the yard man wine, so me no drop the ball under pressure constant. Believe me, woman is so fine. Sparks are go fly when two have we combine. Have a welfare from the way you are wine. Say she not stop it, me love when you bump a wine. Hey girl, I'm in love when you wind that. Tick tock, I'm in love all your time that. Yeah girl, I'm in love when you wind that. Make it pop, come in love all your wind that. Hej, velkommen til. I dag så er Norge, og jeg tænker mig at blogge herovre. Det har jeg sagt i min tidligere video, som jeg lavede i går. Har mega fedt herovre, og jeg har glemt at blogge på vej herovre. Det er fordi, jeg simpelthen var syg, og jeg havde det skidt på vejen derovre og sådan noget. Så kunne jeg ikke lige overgå vlog. Jeg har lidt klip med, hvor vi kører, men jeg siger ikke noget, så... Yes. Har mega fedt herovre, og I kan lige se, her sov min mor og far. Og så bagved derude, så har vi så alt muligt andet, som jeg lige gider til at vise, for det tager lang tid. Jeg gider ikke nævne helt vognetur. Men i dag så skal vi ud i byen, og så er jeg på skiferie. Men det er først i morgen, vi tager ud og står på ski, fordi at vi er lidt trætte og sådan noget. Vi magtede ikke lige, og vi kom sent i seng i går. Så vi tager ud på ski i morgen. Lige nu er vi nede i byen, og det vil så sige, at vi er en skulpturpark. Prøv at se. Og sådan en rimelig god udsigt. Kan du sige hej? Hej. Hej YouTube. Far, kan du sige hej YouTube? Hej YouTube. Hej YouTube. Der er sådan en mega høj stang. Se, spørger om der sker et eller andet spændende. Lige nu sidder vi på en café, og jeg er sammen med Sofie. Nej, ikke det. Okay. Jeg har lige købt en sodavand. En Coca-Cola Life. Og så har jeg købt noget mad, som vi skal spise. Sjovt nok. Okay, vi har fået mad nu. Lige nu går vi ind i Søster Migræne, og vi har lige spist. Og... hvis du skal give maden point fra 1 til 5, hvad vil du så give den? Det er bare sådan en stedøj mad, mamma. Ja, hvad vil du give den? 2. Jeg giver det 3. Okay, vi er stadig nede i byen, men så vi sådan et flot sted. Og jeg får solen i øjnene lige nu. Jeg går sammen med min mor. Og Sofie er bagved. Sådan er udsigten. Fint. Ses, når der sker et eller andet spil. Now we're flying through the stars. Hope this night will last forever. Nu er vi så kommet hjem fra byen. Og det har vi egentlig været i snart en time, tror jeg. Og jeg har ikke lige fået vlogget så meget. Det har jeg lidt glemt de sidste 2 dage. Men nu er vi i hvert fald hjemme. Jeg er træt. Lige nu sidder vi i bilen, og vi er på vej op for at stå på ski op i bjergene. Jeg sidder sammen med Sofie foran her. Yep. Hej. Og min far, han står derude. Jeg ved ikke, om I kan se ham. Og det kan I. Og vi skal op og stå på ski nu, så det bliver bare mega fedt. Yes. Og mere fik jeg ikke vlogget i går. Er det ikke rigtigt, mor? Jo. Vi fik ikke vlogget noget som helst i går. Hvor? Jeg snakkede ikke til dig. Okay. Men vi fik næsten ikke vlogget noget i går. Men vi skulle stå på ski i morgen. Lige nu så er vi inde på et museum, hvor skriget er. Nu er vi kommet ud af museet, og skriget var derinde. Jeg fik næsten ikke vlogget noget i går, og det var lidt ærgerligt. Men nu skal vi ind på café og have noget kakao, eller jeg skal. Mine forældre skal have kaffe. Så ses. Der. Nu er vi inde på en café, og jeg har fået mig en cookie og en kop kakao. Vi kan ikke se kakao. Jeg sidder sammen med min mor herovre. Og min Sofie. Og min far. Jeg vil bare lige sige, at vi sad inde på en café.
Then you put your charm. Så er det blevet sidste dag her i min blog, og sidste dag i Norge. Og vi fandt et flot sted. Vi skal op og stå på ski i dag, og der blogger jeg også. Ubi. Det er sgu selv, ja. Nej. Så vi ses, når vi er op og stå på ski. Man skal have de her sko på. Går det godt? Ja. Yeah. Hej Magnus, tager du til, lidt til din blog, jo? Se, jeg har ikke noget at sige. Se, hej allesammen. Hvor er du henne, Magnus? Hej allesammen, jeg sidder og drikker kakao. Så vlogger jeg igen, og vi fandt lige det samme sted, som I så tidligere her i dag. Nu er det bare blevet rimelig mørkt, så der er sådan mega meget lys og sådan noget, så I kan lige få et view, som det hedder, over hvordan det ser ud. Nu er vi så på vej hjem, og det har været en mega god tur. Hvad siger I? Ja, super. Fin tur. Hvad synes du, far? Far. Fra 1 ud af 5 stjerner. 4. Nå, jeg giver det 5. Så vi skal hjem nu. Og jeg har glemt at fortælle, at vores rigtige bil, eller den vi havde i starten, vi kørte over, der hvad hedder det... Der var en bus, der kørte ind i den bagfra. Er du sikker på, hvor vi kan? Så I kan lige se nogle billeder her af den. Her. Og så sådan... Der. Så kom jeg endelig hjem, og klokken den er blevet 12 nu. Og så den er ret meget nu. Og jeg er ret træt. Jeg fik ikke lige vlogget på vej hjem, men det var jeg var træt, og vi holdt ikke så mange pauser, som vi gjorde på vej herover. Så tak fordi I gad med. Giv videoen et like, hvis I gerne vil se en vlog igen. Vi ses i min næste video. So what you trying to do to me? It's like we can't stop, we're enemies. I'm